Jeg hedder Charlotte Antonsen, og jeg har siddet i Vellivforeningens repræsentantskab siden 2016. Og det håber jeg meget, at jeg får mulighed for at fortsætte med. Vellivforeningen ejer jo pensionskassen Velliv, og vi forsøger så i foreningen at give de bedst mulige rammer for vores pensionskasse. Og den linje, vi har kørt, ønsker jeg at fortsætte, hvor vi sikrer, at der er frit valg for pensionstagerne, at de selv vælger, om de vil have høj eller lav risiko, om de vil have indeksobligation eller indeksinvesteringer eller bæredygtige investeringer. Og det skal vi sørge for i foreningen, at Velliv, altså at pensionskassen, får de bedst mulige rammer for at gøre. Derudover så har vi jo en fond, hvor vi har mulighed for at uddele lidt penge, og det har vi så valgt at gøre til mennesker med psykiske udfordringer. På den måde hjælper vi en masse mennesker tilbage til arbejdsmarkedet. Det er i hvert fald det, der er formålet med den indsats, vi gør i Vellivforeningen. Så der er gode grunde til at interessere sig for sin pensionskasse, og så håber jeg selvfølgelig, at du husker at stemme til valget.